håber, at miraklernes tid ikke er forbi. Ludvigsen? Ja? Kom herhen. Hvad er det? Kom så til. Hvad er det? Tæt, tæt. 2, 3, 4, 5, 6, 9, 2, 3, 4, 5, 7, 13, 7, 9, 13. Det må betyde noget. Der må ske noget godt. 7, 9, 13, 7, 9, 13, 7, 9, 13. Hvad er det? Hvad er det? Hvad? Hvad er det? Du må gå ud og se efter. Hvad? Det må du heller, du er den ældste. Ah, jamen, verandaen er da din. Hvad? Ja. Kom her. Ja, det må de altså undskylde. Mit navn er Flint. Ludvigsen. Schmidt. Det var træet, der var rådent. Ja, det tror pokker. Det var en gammel poppel. De troede måske, det var en hængepil. Den her er morsom. Au! Nu skal de få en whisky, et glas.